Christian, der er en gæst, jeg rigtig gerne vil have med. Han bor lige derinde, så jeg tænkte på, at vi lige skulle banke på, og så sige hej til ham. Ja. Cool, kom, lad os gøre det. Ja, nok. Victor? Ja. Victor, hej. Rosborg. Ja. Ja, det er fordi, vi kommer fra de ukendte, og vi tænkte på, om du kunne have lyst til at være gæst i vores show. Nå. Ja, hvis jeg nu skulle være det, hvad får jeg så ud af det? Du kan få sådan en her månedens gæsttrofæ. Hvad? Så snakker vi. Så er det din. Så... Hvis du vil være, hvis du vil være med. Ja, det vil jeg da rigtig gerne. Fedt, Okay. mand. Fedt. Lad os komme i gang. Perfekt. Lækkert. Victor Rosborg, du er jo gæst i denne måned, Ja. og vi skal høre lidt om, hvem du er. Så i forhold til det der blogger, kan du lige fortælle om, hvad det er for noget? Jamen altså, det at være blogger, jamen det er jo sådan meget nemt og enkelt med, at man laver et par forskellige videoer og lægger det op og får folk til at grine. Så det er meget nemt og enkelt i forhold til, hvad folk tænker om at være blogger. Og det er meget kort sagt, at det er at lave videoer. For Det er at lave videoer og få folk til at grine. Der er mange, der forbinder blogger med at skrive mange store, lange romaner. Ja. Men, Nå, det er jo forskelligt. Ja, det er jo sådan noget Masche Wang og sådan noget, hun laver med præcis. lægger billeder op og skriver en masse tekster og sådan noget. Ja. Men det laver du ikke. Du laver sjove videoer. Ja. Hvad laver du ud over det? Du har vel arbejde eller? Jamen, jeg er bilsælger. Du er bilsælger? Jeg er bilsælger. Nå. Lige nu, ikke lige nu, jeg er julesælger lige nu. Men ellers så arbejder jeg i Krogsgaard Biler, og ellers så spiller jeg fodbold. Ja, jeg hører nemlig godt, du spiller fodbold. Hvor ligger det? Altså, hvor højt op i ringen er du? Altså, jeg er tredje målmand på holdet, så det er jo sådan lidt... Så når du ikke spiller, så er det, du sidder op og kommenterer? Så sidder jeg i tårnet nede i Fredensborg, når førsteholdet de spiller. Ja. Så sidder jeg oppe i tårnet, og så sidder jeg og speaker og fortæller, hvem der spiller. Og så styrer jeg musikken. Det er jo fedt at have den styre. Ja, okay. Hej Rosborg. Goddag. Goddag. Er du klar til 10 hurtigt? 10 hurtigt. Jamen, 10 hurtigt. Skide godt. Du svarer bare med lynets hast, så hurtigt du overhovedet har lært, ikke? Ja, okay. Okay. Til din sidste video, hvor fik du inspirationen fra? Mig selv. Okay, fedt. Har du et kæledyr? Nej. Okay. Vil du opgive din blog for 2 millioner danske dollars? Kroner. Nej. Nej. Er du til vodka, rom eller whisky? Ingen deling. Okay, hvilken video er din yndlingsvideo på din blog? Det er den, hvor jeg skrev min mor. Fedt, mand. Er der damer i at blogge? Nej. Nej. Jeg har lagt mærke til, at på nogle af dine videoer derinde, der tager du meget pis på politiet. Er det fordi, du ikke kan lide dem? Nej, jeg kan godt lide politiet. Okay. Hvad med din mor? Jamen, jeg kan også godt lide min mor, men der skal jo laves lidt sjov, jo. Okay. Fortæl mig noget, som ingen ved om dig. Jeg er ikke særlig høj, så... Hvad er din største drøm? Min største drøm, det er at spille for Manchester United. Fedt. Det gik sgu da meget godt. Ja, selvom jeg lige svarede forkert om nogle kæledyr. Nej. Nej. Rosborg, vi har sådan en lille tradition her i showet, at vi vil gerne finde ud af, hvad for en type du er. Ja. Og til den, der skal du vælge en drikkevare. Ja. Jeg kan fortælle dig, at udvalget det står på, at vi har en cola, en booster, en guldøl og en Faxe Kondi. Der kunne have været alt muligt andet, men vi havde ikke tid til at finde det. Så hvis du skulle vælge noget, du gerne vil sidde og drikke, hvad skulle det være? I sætter mig lidt i et dilemma, fordi at, jeg elsker Faxe Kondi Booster, og jeg elsker Faxe Kondi normal. Men der er ikke nogen, der siger nej til en god kold Faxe Kondi. Ved du hvad? Værsgo. Tak. Jeg tager som altid bare min øl. Men du kan altid tage boosteren bagefter jo. Det er der ikke nogen, der siger. Nå ja, hvis det nu er til rådighed, jamen, så tager jeg gerne den. Jo. Altså, fordi øl, det drikker jeg altså ikke. Det drikker du ikke? Nej, jeg kan simpelthen ikke lide øl. Så du er sådan en, der tager breezers og sommersby og sådan noget i byen? Ja, det gør jeg. Jeg bliver kaldt prinsessen, når vi er i byen. Så tager jeg en breezer og en sommersby en gang imellem. Og... Men det var også forholdsvis dyrt. Ja, det er det jo. Men det er jo det også derfor, jeg nok heller ikke går så meget i byen. Så. Nå, jamen, det kan det. Er du sådan en, der træner meget, er du ikke? Nej, Nå. det vil jeg ikke sige. Det vil jeg ikke sige. Jeg spiller jo fodbold, altså som 4 gange om ugen. Ja. Men hvad der gælder fitness, det kommer og går. Nå, det kender jeg godt. Så har man lige lavet et medlemskab dernede, og så har man været der et par gange, og så går det måske 2 måneder, hvor man ikke har været der, og lige brugt de 400 kroner på det.
Men nok om vores drikke- og træningsvaner. Du har jo den her blog inde på Facebook. Ja. Og hvor mange er det, der har været inde og synes godt om nu? Jamen, det er faktisk faldet lidt, grundet jeg ikke har været så meget. Ja. Men lige nu, der er det faktisk 144.000. 144? Ja. Hvor mange er vi på? Vi er på, hvad er det? 2,5? Okay. Og hvornår startede du på den blog? Det gjorde jeg i september 2014. Efter at jeg havde lavet en blog sammen med en kammerat, men han gad ikke mere, så startede jeg min egen. Så du startede simpelthen bloggen med en ven? Ja, min bedste kammerat, Mads Brøndberg. Ja. Så der startede jeg sammen med ham, og han synes, det var sjovt til at starte med, men han kunne godt se, at opmærksomheden gik hen på mig. Og så fortalte han, jamen han synes, jeg skulle køre det videre selv. Og det er jo så blevet lidt af en succes, eller hvad man kan sige. Ja, det er jo så blevet en succes. Altså da jeg tog til Dubai, jeg havde haft den i, hvad var det, en måned. Og da jeg så tager til Dubai, der har jeg 20.000. Da jeg kom hjem, der har jeg 70.000. Og der var jeg blevet nævnt på diverse medier og sådan lidt. Så det var jo meget sjovt, ikke? Så hvis der er nogen, der ligesom dig, gerne vil starte sådan en blog og lave noget humor, og ligesom, jeg prøver måske at blive en lille smule ligesom dig. Lad os kalde hende Camilla. Har du så 5 gode råd til, hvordan hun kunne starte sådan en op? Jamen, altså det første gode råd, hvis det er, at man laver en blog, jamen så skal du være dig selv. Ja. Der er ikke noget med, at man skal begynde at prøve at ligne andre. Fordi begynder du på det, jamen så går det nedad. Det andet råd vil klart være, at du kan starte med at selvfølgelig at have en telefon, men når du kommer højere op og gerne vil lave noget, hvor folk også tænker meget kvalitet, jamen så skal du begynde faktisk at tænke meget på tingene, og så begynde at købe et ordentligt kamera. Ja. Tredje ting, jamen det vil være at have en god omgangskreds. Fordi der er mange, der tænker, at når du gør det her, jamen så kan du bare være dig selv. Men du har faktisk brug for mange mennesker til at få nogle forskellige idéer at vide. Ja. Og fjerde gode råd, jamen det vil klart være, at man går ind på nettet og læser alle mulige sjove vitser. Og man ser faktisk mange sjove sketchshows som Klovnen langt fra Las Vegas, de forskellige ting, hvis det er, man vil hen i den dur og lave sjov. Så skal du finde ud af, jamen hvad er det folk, som godt kan grine af, hvad er det, der har været kendt før. Og så skal du tænke de ting igennem, og så skal du prøve at føre det over til, jamen hvad kan du så lave ud af det. Og så den sidste ting, du skal, som sagt, du skal være dig selv, men det du skal gøre, det er, at du skal tænke på ting, som du selv har gjort hen før i tiden. Fordi der er mange, der rigtig gerne vil høre, hvad har du lavet før i tiden, ja. Og hvad har du oplevet. Og så får du lidt mere det personlige i det. Ja, fordi at der er mange, der elsker, hvis det bliver personligt. Der er mange, der synes, hvis det bare bliver sådan noget, du kan se, okay, det er ikke noget med dig at gøre, eller du har taget det fra en eller anden, jamen, så går det nedad. Hvor er den? Hvor? Boldperson, den er... hvad den siger? Men der er fandme en super lige her. Nej, er det rigtigt? Ja. Men boldperson skal vi gå mere efter. Jeg mangler kæft. Fordi jeg mangler... Og kæft, man, Pokémoner. Men Beatrix fanger I aldrig! Ses, røvler! Du har jo noget på din blog, hvor du laver sådan nogle giveaways. Det har jeg faktisk holdt lidt øje med. Ja. Og hvordan foregår det? Hvordan er du kommet ind i det? Jamen, det har noget at gøre med, at der er folk, der kontakter mig. Fordi der er jo mange, som laver deres nye brands, og ved godt, okay, hvis vi skal have det her ud, jamen, så skal vi igennem et stort socialt medie, hvor der er folk, der kan se det her, og hvad for nogle aldersgrupper vi går efter. Så er der folk, der kontakter mig og siger, jamen, hvis nu du gør det her, jamen, så får du et vist antal penge for det, og så kan du måske hjælpe os med at føre det her ud. Fordi det er jo klart, at hvis jeg så har en rækkevidde på næsten 300.000, jamen, så er det jo klart, så er det jo mange, der kommer til at se det her produkt. Og så kontakter folk mig. Men jeg dummede mig i en periode, hvor jeg gjorde det for meget og gik lidt for meget op i penge. Og det kunne jeg se, det faldt meget på bloggen. Ja. Så der var noget, jeg skulle arbejde op af. Ja. Okay. Så man skal virkelig passe på med at lave for mange giveaways. Okay, så det, du tjener faktisk på at vise andre varer? Ja, altså det gør man jo, fordi der er jo mange, der tænker over, jamen så er det jo bare nemt for dig at få nogle penge, men der er meget arbejde i de ting, man skal gøre. Ja. For du skal tænke over, hvordan skal produktet fremvises, hvordan fanger det folk, og det er sådan nogle ting, man virkelig skal huske på, og det er jo klart, at hvis jeg har sådan en rækkevidde, og jeg hjælper andre, jamen så gør jeg jo ikke tingene gratis, for jeg bruger jo også min tid på det. Ja. Så folk skal jo huske på, jamen det er jo lige så meget et arbejde for mig, og der er jo ikke nogen, der gider at arbejde gratis. Så derfor så tjener jeg på det her. Med den her blog, hvordan ser du så den her blog om fremtiden? Altså kommer den til at fortsætte, eller kommer den til at gå ned på et tidspunkt? Jeg kan ikke svare på det nu, fordi nu er jeg jo som sagt kommet ud på arbejdsmarkedet, og det tager jo noget tid fra mig.
for at kunne komme med nye idéer. Men der er meget brainstorming i øjeblikket med blandt mine kammerater, hvor de sidder og hjælper mig og siger, jamen det her har jeg oplevet, det har han oplevet, og så sidder jeg og prøver at finde ud af nogle ting. Så der er meget faktisk, der er på vej op nu her. Så lige nu, der ved jeg faktisk ikke, om jeg kan sige, jamen, altså, jeg tænker fremadrettet, jamen, så vil jeg stadig køre min blog. Men indtil det så fuldstændig stopper for mig, og jeg slet ikke kan finde på mere, og føler, at jeg er blevet for voksen, og der er for mange andre ting, jeg skal tage mig til, jamen, så er det jo det, ikke? Så kan man jo ikke gøre mere. Hvad er så fremtiden for dig? Altså, hvis det så ikke... Jamen, jeg har jo altid været meget fascineret af skuespil, og jeg får at vide, at jeg er dygtig til skuespil, som det, jeg laver. Så det har da været det har været i tankerne flere gange, at jeg skulle være igennem skuespillerbranchen, ikke? Men lige nu, der har jeg det bare sådan lidt, jeg skal ud og tjene nogle penge, og hvis det så også det, så skal jeg først have tjent nogle penge, før jeg begynder at ændre min karrierevalg, som jeg har gjort lige nu. Ja. Jeg tænker på, hvis du kommer nok til at lave nogle videoer her i fremtiden for din blog. Er det noget, du kan løfte sløret for, eller er det noget, du kan... Nu har jeg en god omgangskreds inden for fodboldverdenen her hjemme i Superligaen. Og der kommer jeg til at lave nogle ting med de forskellige fodboldspillere. Ja. Kommer til at lave nogle sjove challenge med dem. Skal skyde overlægger med dem og lave straffespark og lidt forskelligt, ikke? Og så skal jeg køre videre, så skal jeg til Dortmund og lave nogle forskellige interviews med de spillere dernede. Og til Manchester United og lave nogle interviews. Så det er det, jeg kan løfte sløret for lige nu. Hvad der ellers er, det er lidt mere på tegnebrættet, og det er ikke noget, jeg vil løfte sløret for endnu, fordi der skal være noget spændende ved det. Det skal være noget spændende ved det, jo. Når man er blogger, så handler det nogle gange om at skulle tænke så hurtigt som overhovedet muligt. Så vi spurgte Victor, om han vil være med på en lille leg. Og nu til udfordringen. Rosborg, jeg siger nu nogle tal. Ja. Og du skal prøve så vidt muligt at disse mig til med de tal. Ja. Forstår du det? Ja. Skal vi prøve? Ja, vi prøver det. Okay, vi skyder. 24. Er hvad du har af fingre. Okay. 23. Er hvad du vejer. 280. Er så mange ører du har. 640. Er hvad du har af koner. 880. 880. Det ved jeg ikke. Er hvad du har af tæer. 940. Er hvad din mor vejer. 1 million. Og hvad du ikke har. 43. Er hvad du gerne vil være. 88. Er hvad du egentlig er. Det var meget smukt. Så, Rosborg, du skal jo til at promovere lidt for dig selv. Ja. Og til det, der har vi en stolt tradition over, at du får lov til at kigge ind i det flotte kamera, der er lige her. Yes. Og så skal du fortælle om, hvad det er, du kommer til at gøre i fremtiden. Altså, hvor kan man se dig? Jamen altså, til dem, der ikke kender mig, jamen altså, I har jo hørt lidt om mig. Men hvis man gerne vil vide mere om mig, jamen så kan man gå ind på min YouTube-kanal på Rosborgs Blog, eller på min Facebook-kanal Rosborgs Blog. Og i fremtiden, jamen der kommer jeg til at lave alle mulige fodboldsketches. Og jeg kommer til at stadig at lave sjove videoer. Og så kan jeg sige, at hvis man gerne vil se mig, jamen så arbejder jeg i Krogsgaard Biler. Så hvis man gerne vil lige ud og se mig, og man gerne vil kigge på en fed bil, jamen så kan man altid lige komme ud. Ellers så kan man se mig den 24. september til Guldtuben, hvor jeg kommer til at være med alle de andre kendte YouTubere. Guldtuben lige frem. Ja. Ja, sej. Så, Nå, men for at slutte helt af, så kan jeg jo huske, at jeg også kan gå ind på De Ukendte, lige at synes godt om. Og husk nu, du har den der sætning, du lige skal sige. Ja, den passer jo bare ikke rigtigt. Så det, ja, jeg siger det mere sådan, fordi før der skulle sige, før jeg er ukendt, det er jeg så ikke mere. Men nu kan jeg sige det sådan rigtigt. Før var jeg kendt, det er jeg så bare stadig. Ja. Det var det sidste ord herfra. Kom, lad os komme ud af den her skov. Virker den? La. Virker den? Når man er blogger, så handler det nogle gange om at skulle tænke sig over. Når man er blogger, så handler det nogle gange om at skulle... Nogle gange, når man er mig, så er man idiot, og så skal man bare holde sin kæft. Når man er blogger, så handler det nogle gange om at skulle... Sorry. Ja, vi kan også bestille... Hvad skal jeg? Der er ikke noget net!